Velkommen til denne korte video om Frejlev Slamforbrændingsanlæg. Et anlæg, der har kostet et tocifret millionbeløb, men som i dag står ubrugeligt hen som en skrotbunke. Anlægget har stået stille i over 2 år. Årsagen: det er aldrig blevet miljøgodkendt på lovlig vis, og selve anlægget er heller ikke lovligt konstrueret. Anlægget har modtaget spildevandsslam fra hele Region Sjælland, herunder slam med PFAS og tungmetaller. En del af dette er blevet udledt gennem skorstenen og ender i sidste ende i vores grundvand og måske i din vandhane. PFAS er farligt. Det ophobes i kroppen, nedbryder immunforsvaret, især hos børn, og er en tikkende bombe under folkesundheden. Vi har været med til at få stoppet et massivt miljøsvineri. Det her handler ikke om varm luft, men om fakta og dokumentation. Hvad er så problemet? Anlægget er blevet sat i drift uden en gyldig miljøgodkendelse. Der er påvist overskridelser af 8 ud af 9 grænseværdier for røggasser. PFAS-holdigt slam er blevet brændt, selvom anlægget kun er godkendt til ikke farligt affald, og må de overhovedet modtage PFAS-holdigt spildevandsslam og opbevare det. Røggasserne virker ikke, og det kender forsyningen selv. Import af forurenet slam fra andre kommuner sker få dage efter anlæggets opstart, uden kontrol med afkast og emissioner. Der er ikke blevet målt på PFAS i røggassen i 2022, trods dokumenteret fund i slammet. Og vigtigst, når jeg som borger gjorde opmærksom på de ulovligheder, der foregik, fik forsyningen blot en tillægsgodkendelse, som i praksis skulle gøre det ulovlige lovligt. Dette i sig selv er ikke lovligt. Hvem har så ansvaret? Guldborgsund Kommune og det kommunalt ejet forsyningsselskab. Byrådet, der blev informeret gentagne gange uden at handle. Tilsynsmyndighed, der har udladt at reagere og blot stemplet papirerne. Virksomheder og personer, som har haft økonomisk interesse i projektet og som har eksperimenteret på bekostning af miljø og sundhed. De personlige konsekvenser. Jeg har kæmpet mod dette i over 6 år. Dette har kostet mig mit ægteskab, min kontakt til mine børn, min arbejdsevne, 150.000 i advokat og jordprøver. Min sundhed og mit hjem, som har været ubeboeligt i 6 år. Ved et møde sagde direktøren for forsyningen til mig: hvis du har noget psykisk. Det siger meget om, hvordan borgerne bliver mødt, når de forsøger at gøre opmærksom på systematisk lovbrud. Havde det ikke været for min ekskone og Gert Hansen fra Sydhavslisten, så havde jeg ikke været her i dag. Et valg med konsekvenser. Jeg beder ikke om medlidenhed, men om opmærksomhed. Det her handler om din sundhed, dit drikkevand, dine børns fremtid og ikke mindst lov og ret. Gert Hansen har været den eneste, der har bakket mig op hele vejen. Hvis du stemmer på Gert Hansens Sydhavslisten den 18. november, er det et signal om miljø, ansvar og borgernes sundhed betyder noget. Husk, valget er dit. Til sidst vil jeg gerne takke min ekskone for at have holdt ud og støttet mig i 5 år i det her mareridt. Tak, det kommer jeg aldrig til at glemme dig for.